og så er startvognen så småt sat i gang. Først oppe ved vingerne var udvendig Rosalind Sky. Og så de andre også vil være på plads. Sidste oppe var Elisa H. og Holly Arnier, der er 50 meter til start. Tempo i vejret. Og så er starten gået til 7. løb, Copenhagen Cup 1985. Og det er til fronten Minute du Donjon, Granit Fangs på godt med indvendigt. Udvendigt tredje er det Holly Arnier i sporene Matinée. Derefter indvendigt Quick Trip, udvendigt Elisa H. Rosalind Sky, der slutter. Foran Minute du Donjon, Matinée op. Udvendigt, Granit Bangs bruger indvendigt ryg på tredje plads, og derefter er det Holly Arnier, indvendigt Quick Trip, derefter Elisa H. Rosalind Sky, og foran er det side om side nu i godt tempo, nummer 3 Minute Donjon, nummer 7 Matinée, og de har taget en 20 meters forspring for nummer 1 Granit Bangs på, udvendigt 4 nummer 4 Holly Arnier, så er det indvendigt nummer 2 Quick Trip, derefter nummer 5 Elisa H., nummer 8 Rosalind Sky slutter. Minute Donjon forsvarede sin føring, og Matinée er trukket ned i ryg. Tredje Granit Bangsbo, udvendigt derefter på fjerde plads, Holly Arnier. Det er nummer 3, Minute Donjon, nummer 7, Matinée i ryg, nummer 1, Granit Bangsbo, tredje. Udvendigt derefter nummer 4, Holly Arnier, indvendigt fører nummer 2, Quick Trip, og udvendigt nummer 5, Elisa H. Og feltet sluttes af nummer 8, Rosalind Sky. Minute Donjon, Ole Gubb, stadig den, der dirigerer tempoet, en længde klarer Matinée med Granit Bangsbo, tredje indvendigt. Og så nærmer vi os de 1000 meter, de bliver afviklet efter 1.14,4. Så Holly Arnier på vej frem udvendigt, og i ryg på den følger Elisa H., og i ryg igen på den er det Rosalind Sky, men det er stadig Minute Donjon, der er i front, Matinée i ryg. Minute Donjon, længde klar, Matinée er udvendigt, tredje er det Holly Arnier, indvendigt følger Granit Bangs på, udvendigt Elisa H., og indvendigt Quick Trip, og udvendigt slutter Rosalind Sky. Minute Donjon, stadig en længde i front, side om side, Matinée og Holly Arnier de nærmeste, fjerde udvendigt Elisa H., og så er det Elisa H., der kommer i tredje spor i angreb. Elisa H., dansk afstamning, moren, dansk derbyvinder, og på anden plads i sporene til verdensrekordholderen Minute Donjon med 500 meter igen. Og så er de på vej ind i Tuborgsvinget, det er indvendigt Minute Donjon, udvendigt Elisa H., hals efter, Rosalind Sky i tredje spor på vej frem, Matinée stadig tredje indvendigt, foran Minute Donjon indvendigt, hals foran udvendigt Elisa H., derefter indvendigt Matinée, og i sporene Rosalind Sky, så bliver Granit Bangs på, og derefter er det Holly Arnier, og det er Quick Trip, der slutter ned igennem opløbet. Minute Donjon, Elisa H. i angreb, Rosalind Sky i angreb, men stadig Minute Donjon ned igennem opløbet og Ole Gubb. Minute Donjon, og så kommer Elisa H. i angreb udvendigt, og kampen bliver hård med Minute Donjon, Elisa H. og derefter Rosalind Sky.